bevise sinusrelationen. Vi har sinus til vinklen A, divideret med modstående kateter A. Og så har vi lige med sinus til vinklen B, divideret med B. Og så har vi lige med sinus til vinklen C, divideret med C. Vi har lavet en trekant, hvor vi har lavet en højde, så vi har fået to trekanter. Først så vil vi finde højden i trekant nummer 1. Så vi tager sinus til vinklen A herovre, de med på højden, divideret med den modstående kateter C, hypotenusen. Så isolerer vi H. Det er lige med sinus. Nej, det er lige med C gange sinus til vinklen A. Og så gør vi det samme i den anden trekant. Vi har sinus til vinklen C lige med højden divideret med A. Så isolerer vi H, og så er det A gange sinus til vinklen C. Så har vi to udtryk, der ligner meget hinanden. Så kan vi dividere C over den her side, og dividere med A over den her side. Så vi kommer til at stå sinus til A, divideret med modstående kateter lille a. Det er lige med sinus til vinklen C, divideret med modstående kateter lille c.